har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget Akbar. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Først tager vi politiet, og så tager vi deres børn. Vil de ikke joine, så er de færdige.